Thank you.
Ulfborg Kirkeby i Vestjylland, mellem Ringkøbing og Holstebro, ligger et gammelt mejeri, hvor produktionen af drikkevarer fortsætter, om end i en noget mørkere udgave. Jeg kan ikke engang køre espresso-kaffe nu, fordi den er stadigvæk ikke varm nok til det. Jeg kan godt gøre det, men man mangler stadigvæk lidt. Jamen, det her, det er jo, det er jo den gode. Det er jo, det hedder den jo rent faktisk. Det er en kaffe, du har valgt at kalde den gode. Vi har jo ikke, dengang da vi skulle opfinde, for det første bare at finde ud af, hvorfor skulle det hedde kaffe? Altså, ja. Og... Det er jo det her med, når du har familie med indover, og svigerfar, han er jo sådan lidt af den gamle skole, og det skal jo hedde sådan et eller andet vestjysk og sådan noget. Og det var jo sådan en eller anden diskussion frem og tilbage med, om det skulle hedde hedekaffe, fordi vi ligger ude på heden, eller det skulle hedde noget andet noget. Og så blev vi simpelthen enige om, at det skal signalere Vestjylland, fordi skal vi sælge til København, jamen så skal det have et eller andet med heden at gøre, og det skal være noget herude. Ude vestpå, så det skal virke sådan lidt troværdigt og et eller andet, selvom kaffe er jo ikke produceret her i Danmark, så kommer det jo fra Sydamerika eller Indonesien, eller hvor man køber det hen, men det er i hvert fald ristet herude i Vestjylland. Det var faktisk det, der var vigtigt til at starte med. Kanal Vest følger det lille håndristeri Hedekaffe i landsbyen Ulfborg Kirkeby i Vestjylland. Her har mand, kone og svigerforældre skabt deres drømmetilværelse langt fra Alfavej. I Finderup er der et familieforetagende lidt ud over det sædvanlige. Her ligger en smede- og VVS-forretning, der arbejder med meget mere end tagrender og plæneklippere. Her har nemlig Team Oil Addict hjemme. Det er et familieforetagende bestående af far og to sønner. Det var en dieselmotor fra en DAF lastbil, og så med en bagtøj fra en bus, og en gearkasse imellem, og så nogle hjul fra en stor grønhøster ud fra tørcentralen, vi fik sat sammen til at kunne ligne en traktor, og så kørte vi 25 med det. Det er jo sådan set det, der gjorde grundstenen til, at det var interessen for pulling, der var vækket. Jamen, det startede jo en del år siden med at hjælpe til inde ved min storebrors traktor. Den her, den startede jo med op med, at vi begyndte at renovere på den motor, der sidder her i, fra Davidningen. Goddag. Det er Dennis. Hvad så, hvordan går med tandhjulene? Når de er færdige endnu, perfekt. Jamen, det kommer vi så hente. Vi går og bygger lidt traktor. Som I kan se, så er vi jo ret godt på den her efterhånden. Og så har vi sådan set bygget en minipuddel til min lillebror, så derudover en mere, hvor vi har haft en sabbatsæson. Og samtidig med det, så har vi gået og bygget på den her.